Jeg lovede jo, vi skulle være internationale i dag. Og nu har vi været i Holbæk, og vi har været i Nordjylland, og vi har været på Island, og vi har været i Sverige, og vi har været i Horsens. Færøerne har vi faktisk også været. Hvad? Vi har også været i Færøerne, har vi ikke? Nej, det er jo det, vi skal nu. Åh, undskyld. For... Så røg den igen hele pointen, ikke? Undskyld. Prøv at tænke, at vi har været gift siden 2001. Er det ikke imponerende? Du har fundet dig mange der meget, det har. Ja, det har jeg godt nok. Nå, jamen sådan er det jo. Så, Den næste kunstner, han kommer fra Færøerne, men han har boet her i Danmark i 27 år. Han bor i Sønderjylland. Ja. Med sin kone Annette. Ja. Ja. Hvor må du gerne sige noget? Må jeg det? Ja. Jeg synes ikke, jeg har lyst til at sige ret meget om andet, end vi har heldigvis været sammen med ham mange gange, og det er en fornøjelse hver gang. Ja. Så tag rigtig godt imod Ovin, mine damer og herrer. Et lys skal brænde for denne lille jord. Den blanke himmelstjerne, der vi og alle bor. Må alle dele håbet, så gode ting kan ske. Må jord og himmel, et lys er tændt for det. Tænd lys, to lys kan skinne for kærlighed og tro, for dem som viser omsorg og altid øger bro. Må fanger og sin frihed og flygtninger et hjem. Tænd lys for dem som græder og dem som trøster dem. Tænd lys, trælys skal flamme for alle som må slås, for retfærdighed og frihed, de trænger til hjælp fra os. Må ingen miste målet, for alle folk er et. Tænd lys for den som kæmper for frihed. Som elsker alt som lever, hver løve og hver lam. Tænd lys for himmelkongen, som hyrderne de så. Nu mødes jord og himmel om barnet lagt på strå. Tænd lys for himmelkongen, som hyrderne de så. Nu mødes jord og himmel om barnet lagt på strå. Jeg har lovet, vi skal være internationale i dag. Nå. Og vores næste kunstner, hun optræder også internationalt. Hun har både været i Holland og Tyskland og meget andet. Mm. Mm. Jeg siger ikke noget, fordi jeg ødelægger jo det hele. Nej, du må godt snakke nu. Det står lige der, det du skal sige. Hun har medvirket i spillefilm og... optrådt siden hun var 8 år. Ja, og hun skriver sine egne tekster. Og...
Snart så debuterer hun også som bogforfatter, så en meget alsidig kvinde. Og ved I, hvad det værste af det hele er? Hun er også søn og jøde. Så skulle vi ikke byde velkommen til Elisabeth Schönberg. Jeg sidder spændt og venter, om julemanden kommer forbi. Har han mon gaver med til mig? Og kan han finde vej til det sted, hvor jeg bor? Det er jul, jul, jul igen, se sneen daler fra sit skjul. Jeg går ski. Og får jeg julemanden at se? Jeg sidder helt alene her på Stendalsvej og venter, med næsen trykket flad mod rudens glas. Hvor er du, kære julemand? Hvor er dit store rensdyrspand, at du må helt bare vil? Det er jul, jul, jul igen, se sneen daler fra sit skjul. Jeg går og venter på, hvad der skal ske. Og får jeg julemanden at se? Thank you.
Olsen, hvor gamle julemand er endelig her. Hos mig der sad her helt alene og ventede på han kom, så blev det endelig jul. Det er jul, jul, jul i den sidste sne. Det er jul, jul, jul igen, se sneen dæler fra sit skjul. Jeg gik og ventede på, at det skulle ske. Jeg fik julemanden at se. Den første kunstner, han har udgivet rigtig mange sange. Så er han fra Sverige. Ja, ja, hvor han har sit eget studie, faktisk. Og så har han jo været med på Dansktop-scenen adskillige gange, og ikke mindst DK4 i deres tv-bingo. Ja, skal vi ikke præsentere ham? Mine damer og herrer, tag godt imod Terkel Arildt! Og vinteren sætter ind, så vågner der en længsel i hver sjæl og barnesind. Vi venter spændt på julen og drømmer om en jul, hvor nissen han vil give hvert barn en dejlig jul. Snart kommer nissen her igen, han som er vores allerbedste ven. Vi har ventet hele året og har været rigtig søde. Snart kommer nissen her igen, alle børn og alle menneskers ven. Der bliver glæde når han kommer, måske kommer han. Med familien, en hver er med som gæst. En glædestund for alle, når vi fejrer julefest. Hos både børn og gamle, der bygges glæden op. Forventningen den stiger, det mærkes i vor krop. Snart kommer nissen her igen, han som er vor allerbedste ven. Vi har ventet hele året og har været rigtig søde. Snart kommer nissen her igen, alle børn og alle menneskers ven. Der bliver glæde når han kommer, måske kommer han i nat. Sen om natten, så kommer nissen frem. En mand i rødt og med fuldskæg kommer til hvert barn og hjem. Snart kommer nissen her igen, han som er vor allerbedste ven. Vi har ventet hele året og har været rigtig søde. Snart kommer nissen her igen, alle børn og alle menneskers ven. Der bliver glæde når han kommer, måske kommer han i nat.
til næste kunstner. Det er faktisk lang tid siden, vi mødte hende første gang. Ja. Altså, det er jo sådan, at Skjold har jo pralet lidt med, at vi har faktisk 20 års jubilæum i år. Og det er derfor, vi så er her nu. Men en af de første, vi overhovedet mødte, dengang vi startede, det var faktisk vores næste kunstner. Ja, det er det. Hun startede i kirkekoren. Ja. Ja. Og så blev hun opdaget af Tony Åbo. Det gjorde hun. For at ikke skal være løgn. Og hun har simpelthen en fantastisk smukt stemme. Så jeg tænker, skal vi ikke bare give en rigtig danstopscene velkomst til Lene Holme? Drømmeland, og hvis du drømme kan, så vil jeg hviske, når vi er der. Skal vi klippe vores julehjerter sammen i en præstegård med rigtig julesne? Jeg kan tydeligt høre lænke hundens klamme, mens de glade spurve flyr om julene. Og hvis blot du er vokst med dit lin og en staks, så bliver hjerterne straks af den rigtige slags. Skal vi klippe vores julehjerter sammen? Jeg vil tro, at de bliver bedst, når man er to. Det er vældig sjovt at klippe. Og når mor skal til at koge risengrød og brygge nissemød, så visker alle piger drenge, skal vi klippe vores julehjerter sammen? Det er lige sjovt for kvinden og for manden, for ved juletid er alting fuld og gammel, så er alle mennesker søde ved hinanden. Og når julen har bragt vores hjerter i takt, så er stemningen vagt, lige så snart han får sagt, skulle vi flette vores julehjerter sammen, kind mod kind, mens julegåsen bærer sin. Jeg kan tydeligt høre linke hundens klamme, mens de glade spurve flyr om julene. Og hvis blot du er vaks med dit lin og en saks, så bliver hjerterne straks af den rigtige slags. Skal vi klippe vores julehjerter sammen? Jeg vil tro, at de bliver bedst, når man er to. Næste kunstner, vi skal til, hun har over 25 års erfaring som sangskriver og visesanger. Og ikke nok med det, så er det vores næste internationale kunstner, fordi hun kommer faktisk fra Island. Det gør hun nemlig. Hun har udgivet 7 CD'er. Med både danske og islandske sange.
Så skal vi ikke bare sige rigtig hjertelig velkommen til Hanna Ragnadóttir. Nu er julen atter kommet, sneen drysser ned. Lægger sig på grænne stoppe, alting ånder fred. Vi skal hente juletræet, som i skoven står. Det skal være det smukkeste, vi finde kan i år. Vi skal nå helt op til loftet, det skal være kønt. Det skal have smukke grene, være frisk og grønt. På en hedes plads i stuen, der skal træet stå. Med en masse lys og hjerter, røde, gule, blå. Julepyntet hænges på, og især de små. Stråler nu om krakne træet tænker på. Hvad mon julemanden, han vil give mig i år. Mon jeg alle mine ønsker opfyldt på. Vi skal danne ring omkring det skønne juletræ. Alle skal vi være glade, nyde julens fred. Medens julens lys vil skinne til os alle ned. Julemanden han vil komme med sin store sæk. Ikke altid vi han møder, han er hurtig væk. Men han kommer ind i stuen, sætter stjernen på. Tænder alle lys, før vi skal rundt om træet gå. Alle er vi meget spændt, og især de små. Lytter, kigger, alle vegne tænker på. Hvad må julemanden, han vil give mig i år? Må jeg alle mine ønsker opfyldt for? I 2001, mine damer og herrer, det er mange år siden, der lavede vi et show over i Benløsehallen her i Ringsted. Og vi skulle have en masse mennesker til at spille gratis, fordi der var ingen penge i det. Vi skulle samle ind til en lokalradio og sådan noget. Og nogle af de første, der meldte sig, det var faktisk en gruppe nede fra Sydsjælland, som hed Albatros. Og det bringer os jo videre til vores næste kunstner. Ja, to dejlige drenge skal vi have ind på banen. Som har deres baggrund i Albatros. Albatros, ja. Og nej, det er ikke Albatros. Jeg har ikke sagt navnet endnu. Nej. De har været husorkester både i La Landia, og jeg ved ikke hvad. Det er simpelthen de fine steder, ja, de kommer. Ja, og de mestrer dinnermusik og dansemusik, som I så også kan bruge derhen. Dansegulvet. Ja, ja. Ja, så og de går meget op i detaljen. Okay. Mm. Må jeg sige noget nu så? Ja, okay. Skal vi ikke bare tage rigtig godt imod, mine damer og herrer? Just Two! Bedste holder øje med ungerne i sne, mens hun kommer sukker i te. Hunden gø
gåsen er varm. Lillebror han ligger i arm. Julen varer længe, alle glæder sig. Ja, nu er det jul på Vimmers vej. Julemanden blinker til mor. Skægget hænger fast i en snor. Han er for en gave i, hvor er han rar. Julemanden ligner jo far. Nabopigen er her til fest. Hun er inviteret som gæst. Stadig uden bukser, lige noget for mig. For nu er det jul på Vimmers vej. Julemanden vinker og går. Han er åbner gaven og får lige præcis, hvad hun ønskede sig allermest i år. Huset fyldes med slik. Han er ser på gaven hun fik. Julelys i øjet, alle glæder sig. Godt vi stadig bor på denne vej. Jeg ønsker alle store og små må få, hvad de håbede på. Julen varer længe, alle glæder sig. For nu er det jul på Vimmers vej. Julen varer længe, alle glæder sig. For nu er det jul på Vimmers vej. Er du dansktopkunstner, har udgivet en CD, så skal du være hjertelig velkommen til at optræde på dansktopscenen. Send mail til tvsjælland@gmail.com eller sms 40 50 30 50. Vi glæder os rigtig meget til at høre fra dig.